God aften. Den sang, som jeg nu har tænkt mig at synge, er en såkaldt folkevise. Den er cirka 200 år gammel, men mærkværdigt nok er den skrevet i det herrens år 1991, altså i år. Jeg har kaldt den for Kragevise om kursisme, kor og klagesang. Den er inspireret af nummer 546 og 547 i den nyeste højskolesangbog. Og jeg har tilegnet den visekunstneren, jazzmusikeren, sangsamleren, skriverkalen og sprællemanden Ole Risak som en slags tak, fordi jeg også fik lov til at nyde hans kursus i uge 27 i 1991. Og den lyder efter fattig evne nogenlunde således. På Middelfartbanegård stod der en mand, hej-ja-ho, stod der en mand. Han ventede på toget til Langeland, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la. Med et kom en mager kursist forbi, hej-ja-ho, kursist forbi. Han sagde til manden, åh hjælp mig fordi, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Vi mangler en mand til, hvor jeg nu bor, hej-ja-ho, hvor jeg nu bor. Jeg er ene mand i et damekor, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Og manden, som kiggede efter sit tog, hej-ja-ho, efter sit tog, tog stok og sin fløjte og salmebog, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Han øjnede chancen for korsang og spil, hej-ja-ho, for korsang og spil. Fra tv han vidste, hvordan det går til, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la-la. Til højskolesal blev vor ven ført hen, hej-ja-ho, vor ven ført hen. Til hundrede damer og slet ingen mænd, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Og straks brød den rejsende ud i den sang, hej-ja-ho, ud i den sang, som han havde lært af sin moder en gang, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Om nissen den lille, som rejste ud, hej-ja-ho, som rejste ud, med post til moguler og kæmper som bud, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Men damerne foretrak helt andre ord, hej-ja-ho, helt andre ord. Kom, syng nu den vise om mesteren stor, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Og lange landsmanden blev ganske perpleks, hej-ja-ho, ganske perpleks, da han blev slæbt ned til rum 606, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. De lagde ham på briksen og løsnede hans tøj, hej-ja-ho, de løsnede hans tøj, men sangen giver rejsning, gør stemningen høj, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. De fandt spillet dåser og G-nøgle frem, hej-ja-ho, og G-nøgle frem. Vore sanger var fingre og nære lem, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Det skete i sommeren 91, hej-ja-ho, i 91. De sang, så de vidste, ej, hvis der var hvems, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Der er en hel del vers endnu. Sopranerne vinede, og alterne lå, hej-ja-ho, og alterne lå. I de samme leje fik handlingen ro, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. De nød hans tenorsang og hans organ, hej-ja-ho, og hans organ. Han sang, og han fløjtede, for han var human, hej-ja-ho, tra-la-la-la-la-la-la-la.
Hans tunge blev ru, og han greb om sin stok. Hej, ho, han greb om sin stok. Af ingen af delene kunne de få nok. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la. Når hovedet faldt ned, hæv de hagen op. Hej, ho, hagen op. Han drømte om barme som bag en kop. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Hans fløjte den knækkede, han bad for sit liv. Hej, ho, han bad for sit liv. Til sidst var kun ryggen og nakken stiv. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Han stønnede, jeg skaffer en substitut. Hej, ho, en substitut. Men nej, han skulle spille, til kurset var slut. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Han synger og nynner sig halvt ihjel. Hej, ho, sig halvt ihjel. Den sidste snes damer må spille selv. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. 6 døgn eller senere vågnede han. Hej, hallo, tra-la-la-la-la. Op i et kapel midt på Langeland. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Moralen er nu, at hvis du er en mand, hej, ho, hvis du er en mand, så giv dame kor kun din lange mand. Hej, ho, tra-la-la-la-la-la-la-la. Ja. Det var vist et par 20 vers, men absolut relevante, om jeg så må sige. De er nedskrevet i Villa Heaven den 18. og 19. juli 1991. Amager.